Vi har defineret pi som hvor mange gange diameteren af en cirkel kan ligge på cirklens omkreds. Og hvis vi så vil udregne, hvordan vi skal udregne omkredsen, så kan vi skrive formlen om, så er det for isoleret omkredsen, så står der pi gange diameter, hvilket så også kan skrives som pi gange 2 gange radius. Vi vil påvise en cirkelserie. Det vil vi gøre ved at dele cirklen op i en masse små trekanter. Vi kender alle sammen formlen for en trekant, en halv gange grundlinje gange højde. Det har vi så sat ind med radius og buestykkets længde i stedet for. Så vi får en halv gange r gange buestykke 1, og det fortsætter vi med at gøre, indtil vi har alle trekanter hele vejen rundt. Det kan forkortes til en halv gange r gange en parentes b1 og b2 og hele vejen hen. Hvor vi så kan se, at det er jo buestykkerne, og derved er det hele omkredsen, så vi kan udbytte det med omkredsen, så vi får en halv gange r gange omkreds. Okay, vi skal finde ud af, hvordan man finder arealet af sådan et cirkeludsnit. Og det vil vi gøre ved at sige cirklens areal, og så dele den i 360, fordi at der er 360 grader i sådan en cirkel. Og så her til sidst, så skal vi bare gange med antal grader, der er i vinklen, og så vil vi finde, eller hvor mange grader det her cirkeludsnit er ude på cirkelbuen, og så vil vi finde arealet af det. Her vil vi så påvise arealet af det lille stykke ud over trekanten cirkeludsnit, og det gør vi ved at tage arealet af hele cirkel trekanten og minus selve trekanten i det indtil cirkeludsnittet.